God aften og velkommen til Kunst på Øen. Denne aften, eller dag er det faktisk, at vi er taget faktisk ud i det ganske land. Vi er taget til noget, der hedder Grødby. Ja, du hørte rigtigt, Grødby. Og det ligger lidt 3-4 km syd for Aakirkeby. Og der har vi været så heldige at møde Grødbys borgmester, storkunstner Torben Hansen. Tak fordi du vil være med her. Nu skal jeg jo lige huske at have mikrofonen her. Det er lidt vanskeligt at komme herud, fordi det ligger ude på det, der hedder Lars Tyndskids marker, men det er meget malerisk, du bor her. Hvordan har du fundet det her sted, Torben? Fordi det er jo ligger langt fra Alfarvej. Ja, hvordan fandt man sådan et sted her? Jeg var ude og lede efter et sted at bo på Bornholm. Og det her, det lå faktisk sidst i bunken. Jeg må indrømme, det så ret kedeligt ud, huset, da jeg så det. Men da jeg kørte ind på gårdspladsen, så var jeg sikker. Jeg synes også, det er ret fantastisk at komme herud. Men det er noget med, at du er ikke bornholmer, så du må jo på en eller anden måde komme et andet sted fra. Ja, det er rigtigt. Det gør vi jo alle sammen. Men jeg kom fra Värmland i Sverige. Det vil sige, at du er svensker? Det vil sige, at jeg hverken er svensker eller noget andet. Men hvor kan det være, at du har boet et eller andet sted i Sverige, jeg ved ikke hvor. Men hvor kan det være, at du er kommet? Jeg går ud fra, at du er dansker. Ja. Og hvor kommer du så fra i Danmark? Jeg er født på Frederiksberg. Og så har jeg boet i Nordsjælland i min ungdom. Og så har jeg ellers fisket rundt det. Så har jeg boet i Sverige mange år. Er det så fordi, du har noget familie deroppe, eller har du en hund, der er svensk, der gjorde, at du så på en eller anden måde? Nej, det var i 75, jeg flyttede til Sverige. Det var fordi, at ja, i 75, det var jo lige efter ungdomsoprøret og alt det her sjov. Så skulle vi ud og dyrke vores grøntsager ud i skoven og væk fra det hele. Start forfra. Men hvad lever man så af, når man nu flytter med, jeg ved ikke om det var med flere kammerater og så videre, eller det bare var familien. Hvad lever man af, når man tager op og bor på en ødegård i Sverige? Hvad man lever af? Jamen, man lever af klunser. Man støber lys, man dyrker grøntsager, man deler udgifterne, man slår på bongotrummer, du. Men det vil sige, at du er jo også kunstner, det er også derfor, vi besøger det her. Du laver en hel masse malerier, store, flotte malerier, som vi skal se lidt senere. Men kan man overhovedet tjene penge på at sælge kunst? Altså, det kan man godt, selvfølgelig, hvis man sælger meget. Men der er jo meget få mennesker, der lever af at sælge kunst. Hvordan har du haft noget? Du har lavet kunst i mange år, ikke? Jo, det har jeg. Det har jeg. Ja, men hvordan, altså, er det noget, du begyndte på, da du kom til Sverige, eller noget, du startede med, da du gik i 0. klasse? Ja, det var i 0. Det var, ja. Det var i 0. Ja. Det vil sige, du har altså sådan set tegnet lige siden. Du holdt aldrig op med at tegne. Nej, det må du sige. Du er en af de her børn, der bliver ved og bliver ved. Ja, det gør vi jo. Det er rigtigt. Godt. Men når man lige hører, nu har du det her galleri, som vi skal se lidt senere her, som er et meget stort galleri. Hvordan kan man trække folk til Grødby for at se på kunst? Ja, det kan man, og det er i hvert fald gået. Vi har ligget i 14 år, og der har jo i år har det været ret stille og roligt. Ikke? Det må jeg sige, meget stille og roligt. Og sidste år var det så også stille og roligt, men det er jo alt efter, hvor meget energi jeg har egentlig, tror jeg. Ja, jeg ved, du har jo det meget det her store galleri, du har lavet nogle seancer her. Du kunne måske lige, jeg vil også godt lige høre det der med, at du laver kunst. Jeg ved, du her for et par måneder siden udstillede, eller var det i juli, august, der udstillede du inde på galleri Benmel i Nexø, ja. En gruppe, der hedder Bimaris. Hvad er det for noget? Bimaris, det er en sammenslutning af bornholmske kunstnere. Og der er vel en små 30 medlemmer, som har den der ene udstilling om året. Egentlig var formålet med gruppen, at man skulle lave noget uden for Bornholm, men det er jo, ja, det er svært og dyrt, og den spænder ret vidt i kvaliteter. Så det er meget sjovt at lave sådan en stor udstilling, som vi har haft i Benmel, hvor diversiteten kommer til sin ret i sig, og det er jo en meget blandet historie. Men det er jo sjovt. Og der er en del mennesker,
synes, det er sjovt. At... Ja, men der er også, der er, jeg har lagt mærke til, at der er utrolig mange mennesker, der sidder derhjemme og tegner eller maler eller laver keramik. Så det er jo, det er jo sådan en ø, hvor, hvor man åbenbart bliver inspireret til hele tiden at foretage sådan noget kunstnerisk. Er det, er det rigtigt? Aner det ikke. Det ved jeg ikke. Men du sagde, at du har lagt mærke til det. Ja. Det ved jeg ikke, om jeg har lagt specielt mærke. Nå, nu kan du bare sige, nu der er BMI's, der er 30, der er 30 medlemmer, ikke? Det er alene det. En sammenslutning, hvor der er 30, det er der meget. Jo, men vi har også, vi lavede lidt om på reglerne. Der var nogle regler, da jeg blev med, kan jeg huske, der havde de nogle mærkelige, i og for ret sjove regler, der hed enten to censurerede udstillinger eller akademiet. Og det synes jeg, okay, det er spændende. Og jeg havde været med for nogle censurerede, jeg fik et brev op og blev tilbudt medlemskab. Så var nogen, der ikke kunne, og så var der nogen, der blev gæsteoptræder. Og nu har vi lavet det sådan, at vi... man kan ansøge medlemskab, og så kommer man med 5 billeder, og så sidder medlemmerne og kigger på dem, og så bedømmer vi, om vi vil have vedkommende med. Ja, men du siger, at du i gamle dage, så skulle man have været med på nogle censurerede udstillinger, eller hvad skal vi sige, uddannet professionel. Hvorfor du har været med på nogle censurerede udstillinger, hvad var det for nogle? Det var Kaffeslottet. Det var Kaffeslottet, ja. Esrum Kloster og nogle i Värmland i Sverige også. Ja. Så jeg kan godt opfylde det, jeg kom. Så du er blevet godkendt simpelthen. Men det vi måske skulle gøre, det var at gå ind og se på de galleri, som jo er meget interessant i sin størrelse og sand på gulvet og masser af plads. Skal vi ikke gøre det? Det kan vi. Vi går ind og ser på det. Lad os bare gå helt ind i mørket herinde. Herrene først, borgmesteren først. Tak. Tusind tak. Ja, Torben, vi er jo kommet indenfor i dit galleri her, som er kæmpestort. Det første, jeg falder over, det er denne her kugle, der hænger her. Altså, man tænker, hvad det ligner så noget, man bruger på en stor båd, så den ikke skraber imod. Hvad er, du skal lige lidt nærmere på mikrofonen. Jeg tror, det er en tysk, altså for den tyske marine. Du har været ude at stjæle for tyskerne? Nej, jeg har fundet den nede ved stranden, og det er super god kvalitet, og det er kun militæret, der bruger penge på så god kvalitet for alt, hvad de laver. I forhold til de andre produkter, som jeg har nok køber, som går i stykker hele tiden. Ja, jamen, de laver også nogle gode granater og kugler og sådan noget. Det er de også gode til. Ja, men denne her, er det en del af kunsten? Altså, er det ja, for den ligesom... havde jeg med på en udstilling i... Vi havde en udstilling i Silkeborg. Silkeborg Spinderierne hed det. Der havde jeg den med, og det var en udstilling, der handlede om temaet fisk. Og den her, den havde jeg så med som lidt en... et fangst, du ser, der står her, uro fiskeredskab fra Bornholms kyst. Nå, det står der. Og så står der, no fish, let's go for monkey meat. Det er det. Nej, det handlede faktisk om, at jeg havde et par billeder med, som handlede om bushmeat. Og bushmeat, det er jo det, som egentlig skabte Ebola. Ebola, det er jo en farlig sygdom. Ja. Og den sygdom, den kom faktisk lidt på grund af, at fiskeindustrien for Europa og Japan, de gik ned og forhandlede med nogle små diktatorer nede i Afrika, og fik lov til at fange fisk ude langs kysten. Og så alle de fiskere, der boede derude, de kunne lige pludselig ikke fange nogen fisk. Så begyndte de at æde bushmeat, og det er altså giraffer og zebrahester og aber. Og flagermus, var der nogle drenge, der fandt en masse flagermus i et tomt træ, som de åd, og som ikke blev stegt ordentligt. De havde Ebola. Det vil sige, det er overført, det er overført fra dyr, men det der, du siger, det er det noget, kun du ved, eller nej, er noget andet? Det har vi jo hørt i radioen. Det er der jo meget lange reportager om, hvordan, og det, at nogen bliver pirater, og nogen spiser bushmeat, ikke? Og der står de og koger aber, og hvad de nu kan fange inde i bushen, ikke? Og det handlede den her sådan set om, fordi, let's go for the monkeys, når vi har spist zebrahesterne, og girafferne, og hvad der er, så tager vi aberne. What's next? Det lyder ikke særlig rart, vil nej, jeg sige det. Men nu har jeg aldrig smagt hverken en abe eller en giraf, men måske er det meget godt, ligesom en grisekød er jo også noget farligt noget at spise. Ja. Så, men den sjov er det i hvert fald. Men det var da meget smart, hvis de der mennesker kunne få lov til at fange sin egen fisk, i stedet for at vise hjælpen frem, ikke? Jo, men den hvide mand har jo så meget mere at stjæle, hvor de kan komme til. De har jo været meget i Afrika og stjæle med arme og ben, og det gør de sådan set stadigvæk. Ja. Altså, min parole er, den hvide mand ud af Afrika. Hvad synes du om det?
Den hvide mand? Nej, jeg synes, at vi skal bare blive brune alle sammen til sidst. Og du siger hvide mand ned til Afrika. Alle skal flygte til Afrika. Nej, vi skal opføre os ordentligt. Ja, det giver da fuldstændig ret i. Alle sammen, ikke? Det er det, der er galt, ikke? Men det er jo svært. Vi er jo mennesker. Vi kan jo ikke opføre os ordentligt. Nej, det kan vi jo ikke. Men Torben, nu står vi inde i det her galleri, som jo er kæmpestort. Jeg ser på det her, er der jo hold baller her? Holder du store baller? Eller hvad bruger du det her kæmpe sted til? Ja, det er jo et galleri. Ja, men foregår der andet, end der hænges vægge billeder op? Er der sket nogen? Ja, jeg har hørt noget om, at der er foregået et par ting. Vi har haft nogle forskellige arrangementer her. Blandt andet har vi i Kulturugen været med at lave noget, der hed sandpainting. Hvor vi, publikum kom ind og var med til at lave et stort billede. Et stort kollektivt billede på gulvet her, og som hang sammen. Ja, hvordan hældte de så malingen ud på sand, eller hvad gjorde de? Vi havde farvet sand. Ja, vi havde 12 eller 15 spande med forskellige farver på sandet, ikke? Og så havde vi plastikposer, folk kunne hælde farvet sandet i og klippe et lille hul, alt efter hvor tyk en pensel de ville male med. Og så opstod der de sjoveste ting. Men der var igen den der, det er altid interessant at se, ikke? Der var den der, som der er på stranden også. Altså, når stranden er tom, så kommer der en lækkert håndklæde. Og så kommer der en og lægger et håndklæde i pæn afstand, og sådan bliver det ved. Indtil der ikke er plads til, at man skal ligge mellem håndklæderne, og så er det sidste, at det hele tabuiseret. Men vi er, altså, som mennesker, så nej, vi skal lige over i vores privat. Der var ikke nogen, der begyndte at male op af hinanden, før de var nødt til det. Det var interessant at se. Ja, men sådan er danskerne. Vi kan jo godt lide at, ligesom at være for os selv, hvis det er muligt. Det er det så ikke altid på Bellevue Strand og andre strande ved København. Ikke? Ja. Men jeg ved, at du har fortalt mig, at der er lavet en lille videofilm om den der sandpainting. Er det ikke rigtigt? Jo, det er sandt. Det er sandt. Ja, kan vi få lov til at vise den her nu? For så klipper vi lige ind og viser den der lille halvanden minuts film. Skal vi se den? Ja, men det kunne vi godt. Jeg skal måske lige høre med ham, der har. Ja, det gør du så, men vi regner med, at vi får tilladelse til det, så lad os lige se den lille film her, vi har nu. Torben, det var spændende at se den der sandpainting, men hvad er det, der sker til sidst? Der er ligesom en mand. Er det dig, der løber rundt med sådan en viser? Hvad går det ud på? Det går ud på, at temaet derovre i Kulturugen, det var tid plus. Og så skulle vi lige have slettet billedet til sidst, ikke? Ja, så kom vi på den der med viseren. Ja, det var meget, meget symbolisk, meget godt fundet på. Er der sket nogle andre? Har I lavet nogle andre sjove ting her i galleriet? Ja, vi lavede jo sandpainting året efter, og der deltog blandt andet de der to halve jordkloder, som hang i en stor vægt, fordi der var temaet balance. Okay. Og der sluttede, den har vi også lavet en lille video af, men, og der sluttede den sådan set med, at den blev hejst ned deroppe fra, den store vægt.
hvor at den nordiske klode, den var jo ligesom noget tungere end den. Og den havde vi så fyldt sand i, og så tog vi det sand og slettede billedet med, indtil der kom balance i tingene. Okay, ja, den vestlige verden fylder lidt mere end den anden verden. Men du har også lavet nogle andre, jeg synes du fortalte om et eller andet, som vi også har en lille videofilm af. Hvad handler det om? Jo, men det var et projekt, der hed Kunsten at Glædes, hvor at jeg har lagt mærke til oppe i Netto, der kunne man lige pludselig købe malerlærer. Der stod bunker af malerlærer, og de forsvandt bare. Folk købte dem, så tænkte jeg, hvor fanden holder de hen? Hvem maler på dem? Så det er nok, der står nok en masse mennesker hjemme i køkkenerne og maler billeder, og har en glæde ved at male de billeder. Og den der glæde ved at male, så tænkte jeg, det kunne være sjovt for dem at udstille. Og så laver vi sådan en kaotisk masseophængning, hvor alle sammen kom på samme tidspunkt med en hammer, og så går de bare hænge op. Og der gentog den der Bellevue Strand sig med billederne. Hen, det er mit område her, og mine billeder, og med målestok og det hele. Ikke? Jeg ville have haft det kaos, og det kom der også, når der kom billeder nok, men det bliver aldrig helt kaos. Nej, men det var skide sjovt. Jamen lad os lige se det der lille klip her, et minuts tid der, og se hvordan det foregik der. Okay. Så kan vi lige vende tilbage til din egen kunst der lidt senere. Okay. Den ser vi nu. Vi tänkte sån, ska du se här. Det kom ned af det. Det her er et nordkonstigt. Og det hedder. Og det har jeg sådan. Ja. Og så har jeg den her. Jeg tænkte på, at man skulle så vi skulle lige forholde. Thank you.
Torben fra Pokker. Her også et eller andet. Det ligner noget. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Hvad er det noget? Er det noget fra en plovskær eller hvad? Det er ryggen på en dinosaur. Altså det, du ved, den her. Jamen det kan jeg godt se, for dem har der levet mange af her, ja, på Bornholm. Og jeg kan forstå, at der også er nogen i Grødby. Nej, altså man kan sige, at militæret er jo en dinosaur, som vi slæber om på i den her verden. Ikke? Og det er sådan, der bliver ikke sparet på krudtet her. Den her, den vejer 70 kilo, så er pissetung. Og så forestil dig, hvor lang sådan en bånd er. Og det samme derovre. Jeg tror sådan en tank, den bruger 5 liter diesel på en kilometer. Ja, det vil jeg sige, men er det simpelthen... Det er noget. Det er lavfødder. Det er lavfødder for en russer. Men hvorfra ved du, det er en russer? Jeg ved godt, russerne har været herovre. Det ved jeg fra, at jeg fandt den nede i vandkanten. Og der var den rigtig flot, fordi den også var våd, ikke? Og den her brune farve og sådan noget. Der kom en militærmand ind på et tidspunkt her. Han var pensioneret og på ferie. Og så siger han, hvad er det? Så siger han, det er sådan en lavfod. Det er en russer, sagde han så. Så siger han, jo, men han havde været i infanteri. Han havde været i landet ved det der. Så det kunne han se med det samme. Der var... Det er en russer. Det er meget sjovt. Altså, ja. Der i Matador, der var noget, det var en tysker, og nu er det altså igen. Det er en russer. Det er en russer, ja. Men ved du hvad, Torben, nu skal vi også lige se nogle af dine store, dejlige billeder her. Ja. Så vi går herhen og kigger lidt på nogle af dem, der hænger her. Ikke? Nå, Torben, du skal lige have rullet en smøg. Ja. Det skal du have ret til. Vi er også næsten uden fri luft. Nu står vi foran en af de billeder her. Det er jo meget lysende billede. Nu ved jeg godt, det er abstrakt, og det er måske også dumt at spørge, hvad det handler om. Men kan du forklare lidt om det? Ja, det er et hulmaleri. Et hulmaleri? Ja. Hvad er det for noget? Ja, det ved jeg godt. De der huler, der er nede i Frankrig og Spanien, der er jo hulmalerier med noget af den ypperligste kunst, vi har set, den ypperligste streg. Og der har man jo lige fundet ud af, at det måske ikke lige var homo sapiens, der lavede dem. At det var neandertalerne, som lavede de her billeder. Så de har også lyst til at lave billeder? Dem har vi bare stjålet kunsten fra, måske. Jeg kan jo også se, at der er nu der er det stik abstrakt, for her har vi en af de tyre, som der også er på væggene dernede. Ja. Men du altså, har du været nede og set de der grotter? Nej, det har jeg desværre ikke. Der er lavet en film dernede fra. Har du set den? Eller har du bare set det billede dernede fra? Jeg har bare set og læst. Jeg har også set nogle fjernsynsudsendelser omkring det. Jeg synes, det var spændende. Ja. Og den sidste, jeg hørte nu, det var en eller anden, den største grotte, de har fundet, som er faktisk et helligt sted på en eller anden mærkelig måde, som de har lavet en kopi af, fordi folk ikke kom derind. Den fandt de først for ikke så længe siden, 50 år siden eller sådan noget. Det vil sige, i virkeligheden findes der sikkert massevis af de grotter, der bare ikke er opdaget endnu. Det kan der gøre, ja. Men var der også kunst i den grotte? Ja, det var som helt galleri. Det var kæmpestor, på 2.000 kvadratmeter stor grotte. Ja, det er jo bare fantastisk. Det er dyr, og det var helt, helt fantastisk, ja. Men det er jo sjovt, det der, at det er nedarvet. Det er nedarvet fra vores tidlige forfædre, at det der med at lave billeder. Altså, jeg ved ikke, er der andre... Nu ved jeg godt, det var mennesker, men jeg tænker på, man siger, at mennesker stammer fra aben, men laver aber kunst? Det ved jeg sgu ikke. Jeg har set engang en abe, der lavede kunst. Det er interessant. Motivet for at lave kunst, altså, hvad har det været? Hvorfor vil man udtrykke sig i billeder? I dag er det jo sådan noget med, så kan man sælge sine billeder. Men dem der, de havde jo et helt andet motiv, åbenbart. Ja, de er jo ikke for, at de lavede dem, ikke for, at de kunne sælge dem, går ud fra. Det var ikke for noget som helst, nej. Det var ingen, de vidste ikke engang, hvad en kunst var, måske. Det ved jeg ikke. De lavede det bare. Men det kan også være, at der var indendørsarkitekter dengang, som hvor de lavede en grotte, så tilkaldte en eller anden, der kunne dekorere væggen. Det ved vi jo ikke. Nej, det ved vi overhovedet ikke noget om. Det er fuldstændig. Vi ved ingenting i virkeligheden. Lad os se. Ja. Ja, men det er bare, det hele går i ring. Lad os se nogle af de andre billeder. Vi går hen til det her herinde. Ja, Torben, vi er gået hen til et andet billede. Det synes jeg er lidt mere... For mig ser det ud som, det er noget natur. Nå, ja. Det er, hvad jeg ser i det. Hvad har du stået og tænkt på, da du lavede det her billede? Det billede der, det handler jo mere om en storby, tror jeg. Og måske også en fremtidsby herude bagved. Men det hedder bare City. Det er bare en by med fart og farver. Men det er jo bare, ja, når du siger det, kan jeg da godt se, at det ligner sådan nogle biler, der farer forbi. Men egentlig er det lidt, når du står over på den der side af søerne og kigger over mod Nørresøgade. Nørrebro derovre. Ja, ja. Det er ligesom
lidt det der. Ja, men det er meget sjovt. Jeg rent umiddelbart, der siger, at det er natur, og så siger du, at det er stor by. Det synes jeg er meget interessant, men når du siger det, kan jeg godt se det. Ja, ja. Men du er også inspireret. Du er inspireret af grotter, du er inspireret af storbyer. Er der også, har du nogle billeder, der er inspireret af naturen? For så kunne vi gå hen og kigge på det. Har du det? Skal vi prøve at finde et billede, der er naturbillede? Det prøver vi lige på. Ja, det kan vi godt prøve. Hvad har du? Jamen, der er flere naturer. Nå, der er her. Altså, ja, det er sgu meget natur. Det, kan det synes jeg meget. Ja, det ligner. Nu kan vi lige snakke om, hvad det ligner. Ja, det er... Ja, det er jo meget... Det ligner jo nærmest en hest, det der, hva'? Jeg kan se, at der er en hest her, ja. Men det er jo meget malerisk billede, og der er det, jeg synes, der er flot, det er de der røde ting, der er der. Ja, de er dejlige. Det er billedet, der hedder Ind til benet, og det er sådan set jordens ribben. Det handler lidt om ressourcer, der bliver revet ud. Vi graver huller, vi tager gas og... Så sådan set, det er en afdækning af, hvordan jorden egentlig har det, måske. Altså, vi kan sige, at vi afpiller jorden på en eller anden måde. Vi afpiller jorden. Vi skræller helt ind til benet. Det synes jeg er meget politisk spil. Jeg synes også, det er knaldgodt, fordi udover at det har et budskab, så har det en fantastisk virkning på billedet, at du har lavet dem røde der. Det spiller vældig godt sammen. Mm. Så vi håber, at vi får et nærbillede af den her hest med ribbenene simpelthen. Men ved du hvad, Torben, vi ser lige nogle flere billeder her tæt på, men jeg vil godt sige tak, fordi du har været med her, og jeg siger også tak til seerne, at I har været med her i aften, og vi kommer på næste mandag, har vi en ny udsendelse. Tak for i aften. Farvel. La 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 la